Noget andet, det synes jeg, det er også vigtigt at fremhæve ved det. Det er jo simpelthen, vi var i Grønlands helt fantastisk smukke natur. Og færdes ud i den, og det, at vi havde så meget tid til ligesom selvreflektion, det gjorde, at det på en eller anden måde blev et symbol for den der rejse, jeg har været på. Og det var sådan set både et symbol i den indre rejse og den ydre rejse. Hvis jeg kan prøve at give et eksempel, vi overnattede ude ved Rosselgletsjeren. Den her fantastiske gletsjer, som egentlig bare står lige så stille, og så lige pludselig så, vrum, så kælver den bare. Og så bliver man egentlig bare så lille og siger, okay, der er altså nogle ting her i verden, man ikke kan styre. De sker bare af sig selv. Og så må man bare sige, ja, og så komme videre derfra, og så tage vare på det, man selv har indflydelse på. Jamen, da jeg så den her kursusbeskrivelse, så kunne jeg se, at det var noget med at finde sine mønstre. Og det jeg helt klart ligesom lagde mærke til først, det var det der med at prøve at finde de mønstre, man skulle arbejde med, og de mønstre, man måske skulle aflægge sig for at komme videre. Det synes jeg simpelthen, det var lige noget for mig. Og så jeg jo altså også, at kursuslederen, det var Annette Wilén. Det talte altså også. Det nye i det her kursus var for mig, at det var ligesom et kursus, der var baseret på, at vi fik lov til at udvikle vores ego. Jeg har været på mange andre rigtig gode kurser også, men der har det været mere sådan, at det var teamet, man skulle arbejde med, eller teambuilding. Det her, det var virkelig nyt, at vi fik lov til at bruge så meget tid og udvikle os selv. Det var altså helt fantastisk. Jeg kunne godt lige tænke mig at fortælle lidt omkring, hvordan min sparringssamtale med Annette foregik. Den skulle foregå fra, vi havde overnattet ude på Rosselgletsjeren, der skulle vi så gå igennem naturen over til en vej, hvor vi så ville blive samlet op af en bus. Der var ligesom flere veje, man kunne gå. Man kunne gå en lidt let vej sådan omkring, og det var der nogen, der valgte. Men Annette spurgte for mig, hvilken vej jeg gerne ville. Og jeg valgte altså den vej, der hed op over toppen, over fjeldet. Og det var simpelthen fordi, for mig var det ligesom et symbol på, at jeg skulle op og have et overblik i den der samtale. På den måde, ved at komme op på den der lille fjeldtop, der fik jeg simpelthen det der overblik. Så det var sådan et symbol på, at det var det, jeg skulle, og det var det, jeg kom. Og det gik efter, og jeg nåede mit mål. Det var simpelthen, det var helt fantastisk. Det, jeg også synes var en rigtig god oplevelse ved kurset, det var, at der var sådan en meget fin balance mellem teori og de værktøjer, vi blev præsenteret for, og så det, at vi havde så meget tid til os selv, eller egen tid til refleksion, og til at arbejde med de her værktøjer. Det var virkelig noget, som jeg fik rigtig meget ud af. Det, jeg nok fik det mest ud af, det var helt klart den sparringssamtale, som jeg havde med Annette. Det gik virkelig ind og lige satte nogle ting på plads for mig, og så vidste jeg, yes, det er der, jeg skal hen. Det var virkelig helt åbenbaring. Men et andet ting, jeg også synes var rigtig godt, det var det der værktøj, vi fik til biografiarbejde. Det er et nyt værktøj, jeg ikke har set før. Det tror jeg, der er mange, der har brugt det før, men for mig var det helt nyt. Og det har jeg virkelig brugt rigtig meget, og jeg bruger det stadigvæk. Jeg er ikke færdig med det. Og det er simpelthen, det kan jeg virkelig bruge. Det er noget, der virkelig har flyttet mig og set nogle mønstre i mit liv, som jeg kan bruge til noget. Det var virkelig godt. Det er nok det, jeg har fået mest ud af.